der ikke er ret mange både, der kan fange ud af det. Nej, overhovedet ikke. Så det er det. Det der kom der. Nej, det kunne. Sådan en ryst, så er det en dumme vinduesvisker. Det bliver værre endnu. Gør det? Ja, nu skal vi. Jeg kan ikke holde i rette. Det er først nu, vi begynder at råbe. Ja. Det er lige herfra. Der er simpelthen jo, der er sådan en. Ja, det er Christian. Ja, hej. Og det er det andet firma. Det var det andet firma, ja. De har flag bag. Det var det italienske firma. Ja. Halv italiener, sådan jeg har temperament. Der er også lige en kunde, der ringer, hva'? Ja. Og var det bare en film, som er sådan en vintersvisker. Den er jo ikke brugt for. Tager lige. Der er også lidt bølger at kigge på i dag, det er flot. Det er så